October now, I think around the 10th of October or something, but it's perfect weather, 15 degrees Celsius and 4 to 5 centimeters of wind and no clouds on the sky. So even though it's a little late and people are pulling up their boats, then I think I go for a little sail, just a couple of days. And tomorrow Kim comes and he really would like to sail. He hasn't been on the water this year, so he would like to a couple of days. So I think we'll just visit Ærø or something. But that's good. It's late afternoon now. Started up the fridge again and stuffed it with food and stuff and my sleeping gear and everything. And I thought the season has ended. It's just so perfect. And Max, my neighbor, he also sails tomorrow. Vi ses, nabo! Vi ses til næste år! Ha' nu en god jordomsejling! Ser du i morgen? Ja. Ej, nu er det dejligt vejr lige pludselig. Nu skåler vi med Neptun. Autumn skies. Så vi kommer til at ligge lige før stigen der. Snuden omkring stigen. Medmindre der er et eller andet godt at sætte en snor fast i. Ja. Nej, jeg vil, fordi der må vi ikke ligge. Fordi de bygger. Så vi er nødt til at gå ind til betonen desværre. Det kan da godt være, at den har det ikke været hele sommeren i hvert fald, men det kan jo selvfølgelig godt være nu. Men Kim, kan du se de ringe der? Jeg tror, vi tager den ring, der er der. Og så bare smider den der fortøjning igennem, der er lige der på midten.
Hvilket? Jeg siger nej, jeg ved ikke, hvorfor en ring du peger på, men... Ja, den der skal jo bare igennem en af de der små ringe, der sidder nede på træværket, og så bare strammes helt til med det samme. Ja. Så er der ikke noget at komme efter. Du kan lige så godt tage lidt mere ud for... Ej, jeg tror, vi går lidt dernede af. Ja, okay. Lige ned forbi standeren. Eller også tage den der, det øje, der er lige ud for standeren. Og så får man jo lige ind til den. Så kan du bare hive til i fart. Alt hvad du kan, vi skal... Nej. Det er godt, du selv kan redigere. Så tager jeg lige den her, og så skal vi sætte lidt frem. Ja. Very small tugboats. De er godt nok specielle. Town Square in Ærøskøbing. On Ærø in October. Oh, was it Gandalf? Nej. Til gengæld kan man komme meget længere ind, end vi kan se. Ja, ja. Altså, Max har brugt meget sejlian og lægge vanker herude. Mm. Goodbye to the last harbor this year, because now we are going home for the winter. October month.
the last time this year. Fandme lige begyndt. Jeg synes, alle jublerne er i vandet. Nej, man kan ikke rigtig mærke, nej, det er rigtigt. Det er lidt belastende, faktisk. Ja. Derfor, når vi ikke skal lave noget om vinteren. Nej, det er jo fint nok til at holde det varme, men når man skal lave noget, så... Ja, man skal ikke lave noget om vinteren, åbenbart. Nej. Hvad siger du? Det er ikke ud til noget vildaktivt. Nej, der ser meget fredeligt ud. Og så var lige en boltforster, der bliver fyret af. Og så er det irriterende klokken 6 om morgenen. Og det var sådan en lyd, der forplantede sig i hele havnen. Hej, hej. Nej, fed båd, jeg har fået. Tillykke. Hvad er I, hvad med heldige der? Det er jo rent luksushotel. Der kommer den gamle sejler gående på broen. Goddag, Max. Jo, tak for vores lange færd. Det var en god færd. Det var en dejlig færd. Det var det. Jo, tak. Og nu går... Men vi satser på at fange den midterste puller der med midtskibs. Og ellers, Kim, så bliver det bare en af de ringe, der sidder. At den der midtskibs bare lige skal jæves igennem. Jeg skal nok stoppe helt op. Lige så snart jeg kan se, at du er ved en ring, så bremser jeg bare. Skal vi tage der? Nej, vi tager det der, for det er nemmere, når vi så skal ud igen. Ja, det er en ny feature.
bare for, at det skal se godt ud. Ej, det var nødt til, ellers så virker det ikke. Ja, hiver du bare til med det samme, alt hvad du kan. Nej, jeg dummer mig i det. Jamen, det skal gå stærkt, Kim. Det skal virkelig gå stærkt. Nej, jeg skal nok nå det. Okay. Ja, her. Ja, det er også lige så godt. Og så bare helt lidt. Så løber jeg lige op og kigger. Om der er en plads at åbne broen. Gå fra. Så kører det. Det er fint. Og så find den ind. Altså det der bliver issue, det er, at vi kommer til at drive lidt over i Mr. Bailey, eller Amy Bailey der. Det gør snuden nok, når jeg slår bak for at sætte den anden. Ja, du skal ikke helst ikke skubbe til noget, Kim. Det kører. Ja, det er skide godt sted. Okay, så trækker jeg mig lidt ud.